Nå, Ann, så skal vi en lille tur hen sedan. Ja. Ja, vi skal nemlig til Sverige med det nye krimi-drama Hændelser ved vand, som ligger på DRTV. Ja, og allerede blevet omtalt ret meget på nettet, fået store roser med på vejen. Og det er en filmatisering af Kerstin Ekmans store roman, som faktisk vandt Nordisk Råds litteraturpris tilbage i... Hvad var det? 93. 94, tror jeg, den vandt prisen. Udkom i 93. Og en af de få bøger, jeg faktisk ikke har fået læst. Ja, altså jeg tror jeg også desværre, jeg må indrømme, at jeg kun har læst en tredjedel af den. Det var sådan en, jeg skulle læse i en sommerferie, og så stoppede sommerferien, og så fik jeg den simpelthen aldrig lige læst færdig. Og det er jo ikke, fordi den var dårlig eller noget. Det var bare, tit tager ham sådan en hel bunke. Ja. Den har jo faktisk en ret sådan inciterende historie, synes jeg. Fordi at vi er oppe i Nordsverige i det, der hedder området hedder Svartvatnet. Svartvatnet. Sortvandet. Sortvandet, som man også kan som sige også på jysk. Som også jyder siger det. Og der finder der et dobbeltmord sted tilbage i 1973. Og så kører den her serie i 6 episoder i 2 tidsspor. Nemlig hvad der skete dengang i 73, og så i nutiden i 1991. Jeps. Og det er to turister, der bliver fundet brutalt knivmyrdet i et telt. Og så er det jo sådan egentlig, altså den her serie er rigtig meget, men det er også bare, i anførselstegn, sådan en hudonne, ikke? Hvor, ja. Hvor man sidder undervejs igennem serien og tænker, det kunne også være butleren, men der er rigtig mange små tråde, og den er virkelig skrevet, så alt er i spil hele vejen igennem. Det er Marie-Louise Kæne, der blandt andet har været med til at skrive den, hende der også skrev Dronningen, og den er... Altså, Pia Bernt, hun er med til at producere, ja. Blandt andet. Ikke? Så der er et stort dansk islet i den her også. Det er en koproduktion mellem DR og NRK og SVT, tror jeg faktisk. Ja, ja. Helt pæn nordisk ting. Og så møder vi alle de her forskellige karakterer, der ligesom boede i det her lokalsamfund, både dengang og nu. Og en af hovedkaraktererne er kvinden Annie, som kommer til byen som sådan en helt ny, flyttet, opgivet alt i Stockholm, fordi hun skal ud og bo på det her kollektiv, Sternberg. Ja. Fordi hun har mødt en fyr, som har lukket hende med deroppe, og hun skal være lærer deroppe. Hun kommer med sin lille datter Mia, og ham der fyren, som skulle hente hende, han kommer så åbenbart ikke. Så nej. Hun begiver sig derud af sted, op gennem skoven og så videre. Ikke? Og så får hun en oplevelse med den der mor-episode. Ja, fordi hele udgangspunktet er den her midsommernat, hvor mordet sker, og hvor man ligesom, det udfolder sig i løbet af serien, så finder man ligesom ud af, hvor mange der rent faktisk har været til stede, enten ved det her telt, eller meget tæt på det her telt i løbet af den her nat, og derfor så mistænker man jo også på kryds og tværs. Ikke? Men hovedpersonen er, som du siger, Annie og hendes lille datter, og vi følger jo så også Annie, i hvert fald et stykke hen ad vejen i nutidssporet, hvor hun pludselig genkender en, som hun også så den nat i skoven. Og, ja. Og hun er ligesom den ene hovedperson, og så den anden hovedperson, vil jeg så sige, er, hvad hedder det? Lægen. Ja. Biver. Som, ja. Eller jeg ved ikke engang, hvordan siger man den på? Birger. Ja. Som i nutidsversion, voksenversion, bliver spillet af Rolf Lassgaard. Ja. Ja. Og det er Pernilla August, der spiller nutidsversionen af. Ja, nu bliver det virkelig familiært, fordi ja. Pernilla August spiller Annie i den nutidige version. Og i hendes unge version tilbage i 73, der er det Alba Kamma. Nej, Asta Kamma August, hendes datter. Og så hende, der spiller hendes datter Mia, altså i nutiden i 1991. Det er jo så hendes anden datter. Alba. Ja, Alba. Så det er August. 3 gange August damer, der ligesom brillerer i den her serie. De er virkelig gode alle sammen. Ja. Altså, og det er jo genialt castet. Altså, fordi de ligner... De ligner jo af gode grunde hinanden utrolig meget. Ja. Ja. Det er en fantastisk familie, altså skuespilfamilie, at man lige kan trække 3 generationer kvinder. Ej, det er altså ja, to generationer kvinder. Bare vent til Skarsgård, det kommer også lige om lidt. Ja, det er rigtigt. Der er også rigtig mange børn at tage af. Ja, men de spiller virkelig godt. Ja, det må man sige. Og så bliver det jo så selvfølgelig også den der tid for Annie i kollektivet,
hvor kollektivets leder er Magnus Krebber, ja. Som også er en fantastisk skuespiller i øvrigt, været med i ret mange danske film efterhånden også. Og så kan man sidde i de her 6 episoder og sidde og gætte lidt med på, hvad man tror. Ikke? Hvem man tror har begået, jo, og det er jo, eller er blandet ind i det. Det vigtigste i en krimi, det er jo, fungerer krimiplottet. Og det synes jeg i hvert fald, det gør. Det gør det. Den er også mere end en krimi. Ja, ikke? Det er den jo. Ja. Fordi det er jo lige så meget hele det her lokalsamfund. Og selvfølgelig, hvordan de lever i en eller anden form for pagt med, eller samhørighed med naturen, der også spiller ind. Så de der elementer får en lige så stor betydning i udfoldelsen af serien. Ja, det er jo et tidsportræt, ikke? Altså, det er et portræt af en lille by i en brydningstid i 70'erne, hvor hippie-bevægelsen ligesom er kommet til byen og vil leve et liv i pagt med naturen, men jo også, kan man sige, i upagt med de mennesker, som egentlig lidt levede i og af naturen der i forvejen. Ikke? Så der er hele tiden sådan en diskrepans eller sådan en modsatrettethed mellem den her sådan meget harmoniske natur, altså sådan det her naturliv, og så sådan nogle kapitalistiske tråde, der trækker, og det foregår egentlig både i lokalsamfundet, men også i det her lille hippiesamfund, som man jo også får afsløret jo, også har brug for penge, ikke, og er ret monetært styret, når det kommer til stykket. Ja. Så på den måde er der rigtig meget sådan, og i virkeligheden er det jo også ret aktuelt, altså sådan det her med hvordan er det, at økonomi og markedsværdi og sådan noget styrer noget i verden, og så den her sådan, den frelste, siger jeg, anførselstegn, altså den klimabevidste og den meget økologiske, sådan, ja, bæredygtige ja, livsstil. Præcis, ja. Og hvor er det, at de to dele clasher, og hvor er det, at de indeholder nogle paradokser, ikke? Så på den måde er den fin at spejle sig i dag, synes jeg. Jeg synes, ligesom jeg kan høre på dig, Maria, at du er ret glad for serien. Ja, jeg er ret, ret glad for den. Altså, bortset fra, at da den så endelig udfoldede sig til sidst, så havde jeg udtænkt meget mere raffineret. som jeg sad og håbede og ventede på, så den ligesom skulle rulle ud foran mig som en rød løber, der ville afsløre, hvor genial jeg var. Men det gjorde den så ikke, den fandt på noget andet, og det er jo også okay. Ja. Men den får 5 stjerner. Ja. Og jeg vil sige, det er ikke for at sidde og spille smart, men jeg havde regnet noget af det ud, ja. Vil jeg sige. Og det synes jeg var sådan lidt oplagt, måske. Det kan I jo selv se med på. Jeg kan fortælle dig, hvor genialt det havde været, hvis det var det, jeg havde. Hvis det var det, du havde udtænkt. Ja. Jamen, det vil jeg gerne høre. Det lyder så interessant blot. Men igen, og så skal man måske lige tilføje, at det går langsomt. Altså, ja, det er en slow burner. Ja, det er en slow burner. Det er ikke, det går ikke hurtigt, og det er ikke sådan tjep, altså derudad. Det er, man skal sætte sig ned, have god tid til at sådan ligesom at falde ind i hele det her miljø. Og det synes jeg er det allerfedeste ved det hele, fordi alting går så stærkt, og lige nu der skal alt dramaturgi puttes ind i en eller anden åndssvag algoritme, og hvor det er, at vi skal have sådan nogle wow-momenter hele tiden, for ikke at falde fra og skifte kanal, eller skifte tjeneste, ja, og stoppe og kigge på vores telefon og sådan noget. Hvor er det fedt, den tør være poetisk, den tør dvæle, den tør lade os langsomt sådan tænde op under de her figurer. Ja. Pissefedt, mand. Og jeg fik sagt det, jeg gav også 5 stjerner. Ja, det gør du. Okay. Jeg giver også 5 stjerner. Ja, den har fået 6 stjerner mange steder. Hold da op. Ja. Ja. Men der er vi, så skulle den have valgt min genialisme. Ja, kun fordi den ikke er lige så avanceret og sofistikeret, ja, som Marias plot. Så Marie-Louise, næste gang, hvis du skal lave en sæson 2, så kommer du bare lige forbi.